Hey venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til sådan en god gammeldags What I Eat In A Day. Der er ikke så meget at sige. I dag har jeg tænkt mig at vise, hvad jeg spiser. Jeg spiser, som nogen måske ved, ikke rigtig kød, så det bliver sådan lidt en vegetar edition, måske nogle af jer kan få lidt inspiration. Hvad ved jeg? Jeg er virkelig sulten, så nu vil jeg faktisk bare gerne i gang. Jeg har lige været nede at træne. Eller lige og lige. Jeg blev færdig for en time siden, og så har jeg bare gået rundt og kigget på julepynt, fordi jeg kan ikke vente med at pynte op, kender I det? Nu skal jeg have noget mad, for jeg er her sulten, og det er der sådan en trofaste følgeragtig ved, at jeg har et decideret afhængighedsforhold til alt, der har med smoothies at gøre. Så, jeg skal have en smoothie. Jeg tænker, jeg har både lidt lyst til noget sådan lidt fedtet-agtigt og til noget sødt. Så smoothien bliver det søde, og den kommer jeg til at lave ud af banan, frossen mango og frossen spinat. Så bliver denne her milkshake protein dulidut med vaniljesmag, ligesom mælken, fordi jeg som sagt lige har været nede at træne, så jeg skal også have en lille smule protein. Og jeg skal også have riskiks med peanut butter og banan ovenpå, fordi det er lækkert. Som regel så laver jeg faktisk smoothie balls, men i dag der tænker jeg bare at lave det i det her glas, så jeg måler det, jeg skal bruge op i det. Fordi så er jeg sikker på, at jeg ikke kommer til at hælde alt for meget i blenderen, fordi det har jeg gjort det på gangen. Det går rigtig godt det her. Hoppa! Og så er der altså morgenmad til Katrine Aflundsen. Klokken er gået hen og blevet 2, og jeg er faktisk blevet lidt sulten igen, så nu laver jeg mig lige en lille, meget, meget lidt frokost. Jeg har tænkt mig at lave en af de her fuldkornsboller, som jeg har liggende i fryseren. Og så tænker jeg at toppe i hvert fald den ene halvdel med noget hytteost, og måske den anden halvdel med en lille smule smør og noget normalt klovbogost. Det er blevet tid til en lille pre-dinner snack, venner, for jeg er sulten, men jeg har ikke lige tid til at lave aftensmad lige nu. Så jeg har fundet nogle frosne vinduer frem, og hvis I tænker, det lyder eddermærkeligt, så kan jeg godt forstå det, men det smager vold godt. Og hvis man ikke har prøvet det endnu, så gør det. Men vælg de stenfri, fordi det er ikke særlig fedt at tygge i frosne vinduesten, skulle jeg helt sige. Mm, det lyder virkelig underligt, I know, men trust me on this. Mm. Det er blevet aftensmadstid nu, venner, for jeg er sulten. Jeg har nævnt det her. To sæk. Jeg har nævnt det her i nogle blogs efterhånden, tror jeg, men til de jer, der ikke ved det, så er jeg sådan begyndt at abonnere lidt på nogle forskellige måltidskasser, fordi jeg er træt af selv sådan at finde på madidéer, og mig og Futte spiser alligevel forskellige ting. Han vil ikke spise vegetarisk. Jeg pusser lige en gang her. Så jeg gider ikke stå og lave to forskellige retter, så vi laver hver vores. Og derfor så har jeg valgt HelloFresh lige nu. Og så vælger jeg bare den, der hedder 4 måltider til 2 personer, tror jeg, for så har jeg både frokost og aftensmad. I dag skal vi lave denne her, som er hvid pizza med græskar. Og de sender alt, man skal bruge, som i vitterligt alt. Så jeg tænker bare, at vi skal til at komme i gang. Nu går jeg lige igennem opskriften med jer, så får I den gratis med. Det første, man skal gøre, er at skære græskar, et halvt græskar, hvis man laver til 2 personer, og zucchini, også en halv, hvis man laver til 2 personer, i nogle sådan skiver. Der er også meget fine billeder, så alle kan være med.
Så skal det ellers bare ind i ovnen i et kvarters tid. Og nu skal vi have hakket noget salvie, som skal bruges til sådan at toppe hele herligheden med. Okay. Det lugter af søkørende eller zoologisk have. Næste step er denne her spinatsauce, I kan se, som skal laves af hvidløg, creme fraiche, og så skal der bruges spinat til os. Så det gør vi lige. Det skal varmes på en pande. Lige svitses lidt. Lige. Mm. Mens jeg venter på, at panden til spinatsovsen bliver varm nok, så blander jeg det der salvie med lidt olie, for så brænder det nemlig ikke på, når det skal ind i ovnen. Det ser meget lækkert ud, synes jeg. Mm. Så skal vi altså have smadret. Vi skal have smagt på sagerne her. Jeg får sådan lidt det der, jeg får lidt tærte vibes, fordi der er spinat ovenpå. Personligt havde jeg nok ikke været at putte det der salvie på, men, eller salvie, eller hvad fanden det hedder, men det smager meget godt. Klokken er lidt i 10, venner, og jeg får altså sådan lidt en snack-krise om aftenen. Eller sådan, jeg får i hvert fald altid lyst til noget sødt, så det spiser jeg som regel. Og jeg er så heldig, at den søde kæreste havde de her med hjem til mig i dag. Og hvis man kender mig, så ved man, at det er den perfekte gave. Han havde de her mandel-sukkerfri is med fra Isis til mig. Og jeg elsker is, det er det bedste, jeg ved. Og når de er sukkerfri, så er det bare endnu bedre, fordi så slipper jeg for at spise alt for mange unødvendige kalorier. Der er 179 kalorier i sådan en her, hvilket er mindre end der er en proteinbar. Så jeg er meget, meget fint tilfreds. Og så er det også bare den, der smager bedst, føler jeg. Så nu lupper jeg sådan et stykke her. Ser en lille YouTube-video, og så tror jeg, jeg smutter i seng. Og så tænker jeg umiddelbart ikke, at jeg kommer til at spise mere i dag. Så tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I har nyt videoen. Det er lidt anstrengende at stå sådan her i rejsen med dig. Jeg ved, der er rigtig mange af jer, der gerne vil se nogle flere What I Eat in a Day på kanalen. Så here you go. Hvis I har nogle videoforslag, særligt her til juletiden, for jeg ved ikke, om I ved det, men jeg laver en julekalender i år, hvor jeg uploader hver dag i december. Så må jeg meget gerne lige smide den ned i kommentarfeltet. Og ellers så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video. Og nu vil jeg spise min is.